For 77 år siden eksploderede to atombomber over de japanske byer Hiroshima og Nagasaki. Atomvåbens ufattelig store ødelæggende kraft ændrede på et øjeblik verden for altid. Lige nu fylder atomvåben igen i vores bevidsthed på grund af krigen i Ukraine, hvor trusler med atomvåben hænger i luften. И при угрозе территориальной целостности нашей страны для защиты России и нашего народа мы безусловно используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блин. Heldigvis er risikoen for atomkrig stadig ikke så stor, vurderer forskerne. Men vi har alligevel undret os. Hvad ville der egentlig ske, hvis der blev smidt en atombombe i Danmark? Og hvor langt væk skal være for at overleve? Her er scenariet. Atombomben Little Boy, som blev kastet ned over Hiroshima i 1945, bliver i stedet detoneret foran Københavns hovedbanegård. Hvis vi er i Valby, hvor jeg sidder og arbejder på den her video, så vil vi først se et kæmpe lysglimt og mærke en intens varme. 35% af energien fra en atomeksplosion bliver til varme, som rejser med lysets hastighed. Så lyset og heden vil ramme os lang tid før trykbølgen. Se for eksempel den her atomprøvesprængning. Bygningerne begynder at ryge fra varmen, før trykbølgen kommer. Varmen er så intens, at alle i en radius af knap 2 km får potentielt dødelige tredjegradsforbrændinger. Selv på vores tagterrasse i Valby risikerer jeg mildere forbrændinger. Jeg skal helt til Amager Strandpark, hvis jeg skal være 100% sikker for varmestrålingen. De præcise afstande afhænger af en hel masse faktorer. For eksempel vejret og det tøj, som du har på. Altså, du er selvfølgelig mere udsat med bare arme og ben, men er du glad for at gå i sort, er du også i større fare. Du har måske bemærket, at sorte ting kan suge varme til sig på en sommerdag. Det samme kan ske med sort tøj, der absorberer mere energi fra atombomben. Omvendt kan hvidt tøj bedre reflektere energi. Hvis du står i kø til Tivoli, når bomben går af, så gør din sorte læderjakke dog ikke den store forskel. Midt i Hiroshima-bombens eksplosion var der nemlig 300.000 grader varmt, hvilket pulveriserer alt, der bliver fanget i ildkuglen. Dit næste problem er trykbølgen. Det meste af energien fra en atomeksplosion rammer os nemlig som en trykbølge. Tæt på eksplosionen er trykket så stort, at de fleste bygninger bliver fuldstændig jævnet med jorden. I en radius af 1,7 km vil bygninger vælte, mens murbrokker og lignende vil flyve rundt med 255 km i timen. Det svarer til en orkan, der rammer maksimum af vindskalaen med kategori 5 vindstyrker. Helt ude ved Hotel Bella Sky på Amager kan trykbølgen lave mindre skader, f.eks. smadrede vinduer. Du kan godt overleve trykket fra trykbølgen, men sammenstyrtede bygninger, flyvende murbrokker og ildebrande er en farlig kombination. Bomben har dog en tredje måde at få dig ned med nakken. Stråling. Stråling er ikke i sig selv farlig i små mængder. Vi er alle sammen omgivet af mild stråling hele tiden. Fra rummet i form af kosmisk stråling, fra radioaktive stoffer fra undergrunden. Selv en banan er en lille smule radioaktiv, fordi den indeholder kalium-40. Stråling måles i sievert, og en gennemsnitsdansker får 4 millisievert om året. Altså 4.000-dele af en sievert. Får du 4 sievert på samme tid, har du 50% risiko for at dø. Risikoen stiger til 90% ved 6 sievert. Men hvis vi kigger på vores kort, så skal du ret tæt på eksplosionen for at få en dødelig dosis stråling. Så det er meget mere sandsynligt, at varmen eller trykbølgen vil tage livet af dig før strålingen. Men mindre doser stråling fra eksplosionen kan også skabe problemer. Stråling kan nemlig lave skader på dit DNA, hvilket øger risikoen for kræft. Hvis du har været i sikker afstand fra alt, vi har snakket om indtil videre, så har atombomben et sidste S i ærmet. Radioaktivt nedfald. Den klassiske paddehattesky er jord og støv, som bliver slynget op af den voldsomme eksplosion. Det vil falde ned igen som radioaktive partikler, der kan sprede sig over flere hundrede kilometer. Som du kan se på kortet, ville vores eksplosion i København skabe problemer langt væk. Radioaktiviteten fra nedfaldet forsvinder heldigvis hurtigt, så det er sikkert at gå ud igen efter 2 uger. Hvis jeg sidder på vores kontor små 4 km væk og holder mig indendørs, så klarer jeg den nok. Alt i alt ville vores hypotetiske atomeksplosion føre til knap 30.000 døde, lidt over 67.000 sårede. Men her kommer en skræmmende detalje, som vi har gemt til sidst.
bomben fra vores scenarie er det rene legetøj sammenlignet med moderne atomvåben. Little Boy, som ramte Hiroshima, havde en sprængkraft svarende til 15.000 tons TNT. Bomben selv var 3 meter lang og vejede over 4 tons. Det her er et våben med kælenavnet Atomic Annie, som har samme sprængkraft. Forskellen er bare, at bomben er blevet så kompakt, at den kan skydes ud af en kanon. USA har missilsystemer, der kan blive udstyret med op til 8 sprænghoveder, der hver især svarer til 31 Hiroshima-bomber. Det er en destruktiv kraft, som er svær at fatte. I det scenarie vil vores bombe ved hovedbanegården give 3. gradsforbrændinger i Gentofte. Så i sidste ende er vores bedste håb, at der aldrig bliver trykket på knappen. Det var alt for i dag. Hvis du gerne vil se endnu mere om de her vanvittige bomber, så kan du jo se den her video. Her har vi undersøgt, hvorfor vi aldrig har været tættere på atomkrig, og hvorfor du alligevel ikke skal være bange for en atomkrig.